Jeg hedder Sahar, og jeg arbejder på dagsværkdagen, fordi at det er et privilegie at kunne hjælpe en ung i et andet land. Jeg hedder Markus. Jeg går på et frit gymnasium, og jeg vil gerne arbejde på dagsværkdagen, på grund af, at det støtter en god sags tjeneste. Og så er det bare et super fedt initiativ, og det burde virkelig være noget, som alle kunne gøre. Jeg hedder Karoline, og jeg arbejder på dagsværkdagen, fordi jeg mener, at unge bør have kendskab til at benytte deres politiske stemme.